hat. Mange tak. Værsgo. Tak for det. Jeg siger dig mange tak. Værsgo, Niels. Så værsgo. Velkommen til TV Møn-stafetten, som er rykket op fra Stege Sukkerfabrik og hernede i Lindemark. Vi står foran en fantastisk have, men det tror jeg, vi får lidt mere at høre om. Vi står her, fordi Benny Juhl Nielsen, du har valgt at give stafetten til Lone Just Kjeldsen. Ja. Og hvorfor skal Lone have stafetten? Ja. Det jeg vil starte med at sige, det er jo Lone og Jørgen, hendes mand, de flyttede her til Møn for cirka 2 år siden op fra Stor Hedinge. Og jeg troede faktisk, de skulle ned og nyde deres pensionisttilværelse, og der tog jeg lidt fejl. Og det håber jeg, hun kan indvide lidt i hvert fald ved at se på den smukke have, vi har bag os. Og så har hun involveret sig voldsomt i Stege Menighedsråd. Og det er ikke bare som medlem, ved jeg, fordi de må rundt, og der skal skære nogle ting der. Og ikke mindst så er det et Stege 57 års jubilæum, som du også er voldsomt engageret i. Og det vil jeg sige, det er lidt imponeret over, at du har overskud til det, trods din fremskridende alder. Ikke med den alder, du har, nu skal jeg nok lade være at røbe den, så burde du sætte dig ned og være pensionist sammen med Jørgen. Men jeg vil gerne overrække den stafet, og så vil jeg gerne håber jeg, du vil fortælle lidt om det, og hvorfor du har kraft og overskud til at involvere dig så meget i det. Tusind tak. Tak, Benny, og tak for de fine ord. Jeg tager med ærefrygt imod den, og vi skal jo så snakke lidt sammen om, hvorfor tilværelsen er blevet, som den er blevet. Lidt anderledes, end vi havde forestillet os, da vi flyttede herned. Tak skal du have. Ja, tak. Lone, lige nu har vi sat os ned stille og roligt, men ellers er du meget aktiv. Og lad os lige også fortælle, at forbindelsen til Benny, som gav stafetten, det er gennem din mand. De har været kollegaer. Ja, men Benny har jo, inden han skabte sit eget firma, været ansat i Falck. Og det har min gemal også i hele livet. Og den vej rundt har de jo lært hinanden at kende og arbejde sammen. Og jamen, så kommer vi herned, og så begynder at få kontakt til Benny og Berit, og det er vi glade for. Og grunden til, at I kommer herned, det er faktisk på grund af dig. Du har dine aner hernede. Ja, altså det har nok heddet sig, at nå, men Lone, hun vil til Møn. Det ville hun også til at begynde med alene, men efterhånden som Jørgen blev mere fortrolig med Møn og med Stege, kunne han jo godt se, at der var nogle kvaliteter i det. Og han er jo ligesom via mig kommet også til familiefester og har lært at holde stedet. Så de sidste 6-7 år af vores arbejdsliv har vi sagt til hinanden, at vi vil blive gamle på Møn. Det var der slet ikke tvivl om. Jørgen havde en overgang, hvor det skulle være Rødvig, men det kan jo slet ikke måle sig med Stege. Så det skulle være Stege, der ville vi blive gamle nede. Og så flyttede vi, da vi var holdt op med at arbejde, men stadigvæk, som jeg siger, vi har hinanden, og vi havde kræfterne til at flytte. Fordi det er et større projekt, end man lige tror. Ja. Vi har boet 42 år i Strøvede i et hus på 180 kvadratmeter. Og så rykker vi herned til 116 og skal sadle om. Det kræver både noget logistik og noget arbejde. Og Benny sagde, at han troede, I skulle ned og slappe af, eller i hvert fald dig. Men det blev det ikke til. Det troede jeg også, at vi skulle. Men sådan blev det ikke. Nej. Og inden vi går mere ind i det, så skal vi lige høre, hvor du egentlig stammer fra. Født og opvokset? Altså, jeg er født og opvokset i Mærm. Mm. Mine forældre er født og opvokset her i Stege og Lindemark. Eller ret og mor er fra Damsolte, og far er fra Lindemark. Og lige efter krigen flytter de til Mærm, hvor far får job på sukkerfabrikken i Mærm. Og der er jeg født og opvokset. Født i 47. Og jeg har en bror fra 46. Og det har så været min verden, indtil jeg var 17, så dør min far. Og jeg blev lige færdig med realeksamen. Mm. Var det pludseligt? Det var pludseligt, ja. Og jeg blev lige færdig med realeksamen, og på det tidspunkt vidste jeg godt, at jeg ville være sygeplejerske. Så efter realeksamen, så var det et år på plejehjem, derfra til Rødkilde Højskole i 5 måneder, og jeg stortrives. Og det tror jeg var fordi, at jeg kendte stedet. Og når jeg, som jeg siger, når jeg kedede mig, så cyklede jeg ned til Fætter Tom og læste Anders Andblad. Så jeg havde det godt. Der var mange københavnerpiger, de syntes, det var et forfærdeligt sted at komme. Men, til Rødkilde. Ja. Må jeg lige høre, den der drøm om at blive sygeplejerske, hvornår kom den? Da jeg var 3-4 år.
Okay. Havde du forbindelse med sygehus? Nej. Jeg havde jo, kan man sige, tante Bodil. Bodil Petersen var chefsygeplejerske ude på Stege sygehus. Og Gurli Petersen var sygeplejerske derude. Men der var det jo slet ikke en. Det var bare, jeg var lille pige og ville være sygeplejerske. Det har jeg aldrig stillet spørgsmålstegn ved. Og det blev bare sådan. Jeg havde en periode på par år, da jeg var en 13-14 år. Der ville jeg egentlig have været på kunsthåndværkerskolen, men så blev det jo sygeplejen alligevel. Ikke? Mm-hmm. Og det har det så været hele livet. Ja. Så din far dør, da du er 17. Ja. Og hvordan er det? Altså det var pludseligt, så det var meget et chok. Jamen, jeg holdt meget af min far. Det var frygteligt, og jeg var vred på ham. Ja. Og jeg glemte sådan set min mor, for hun var 49, ikke? Det har været endnu mere forfærdeligt for hende. Mm. Og en bror på 18, ikke? Vi skulle i gang med uddannelser. Men jeg var dybt ulykkelig, og jeg var vred på ham. At han pludselig forsvandt ud af dit liv? Ja, han forlod mig, ikke? Ja. At han forlod min mor, det var ligesom... Det havde jeg ikke hjerne til at... Mm. Forstå, vel? På det tidspunkt i hvert fald, ikke? Så det har der, og som jeg siger, det er et af de store ønsker, jeg kunne have haft her i livet, det var, at Jørgen havde lært min far at kende. Hvordan var han? Ja, han lignede faktisk farbror Henry, og dem, der kender farbror Henry, så får de en fornemmelse af det. Far hed Melvin. En rolig mand med en mild humor, lune, et menneske, man kun kunne holde af. Ja. Så hvordan bearbejdede du det, den sorg, det chok? Ja, altså, jeg var hjemme fra skole i en uge. Og så genoptog jeg skolen, og jeg kan huske, da jeg startede igen, så kom Alfred, en skolekammerat, jeg havde, så sagde han, det var hans måde at sige det på, I, hvor er det godt, du kommer, Lone, så kan du hjælpe mig med regnestykkerne. Altså, det har jeg tit tænkt på, fordi han var godt klar over, at jeg havde det rædselsfuldt, ikke? Men der betalte meget om det i skolen. Lærerne tog hånd om det. Selv på det tidspunkt, så blev det vendt, da jeg kom tilbage i skolen, og vi snakkede om det. Var det en ulykke, eller hvorfor? Nej, han fik en blodprop. Ja. 54 år, ikke? Hmm. Men det, at der betalte om det, det gør man jo meget ud af i vores dage, at der skal... briefes og have sovbearbejdelse og sådan noget. Det var der jo ikke noget, der hed dengang. Men det var der jo alligevel, fordi jeg havde de lærer og de skolekammerater, som jeg havde. Ikke? Mm. Og så er man i en alder, hvor der begynder at dukke andre ting op. Ikke? Der begynder at komme nogle interesser for nogle andre ting. Og man ligesom vågner igen. Ikke? Ja. Så det gled faktisk ganske umærkeligt, synes jeg. Og jeg kan ikke sætte noget tidspunkt på, hvornår jeg ligesom synes, at nu var jeg i gang igen. Det kan jeg ikke. Jeg ved med mig selv, at jeg er gået med meget mere inden i mig, end jeg har vist udadtil. Ikke? Hmm. Og det gælder også for min bror. Det er jeg sikker på. Og ikke mindst for min mor. Ikke? Men du var i en alder, hvor du faktisk skulle til at flytte hjemmefra ret hurtigt? Ja. Men det var... Det var jo planlagt allerede på det tidspunkt, ikke? Ja. Og året forinden var jeg jo på Næstved Sygeplejerskole blevet skrevet op. Så det var planlagt. Ja. Så du kom til Rødkilde Sygeplejerskole. Hvad hed det? Det hed Sygeplejehøjskole. Sygeplejehøjskole, og det var jo Jytte og Frede Bøjsen Møller, forstanderparet, der var derude, ikke? Ja. Søde mennesker. Og nu bor du lige i nærheden? Nu bor jeg lige i nærheden, ja. Og har været op på hilse på Frede Bøjsen. Statuen deroppe. Frede Bøjsen, ikke? Det er jo det, han hedder. Åge Bøjsen hed forstanderparet. Mm. Åge og Jytte Bøjsen, men stifteren hedder Frede Bøjsen, ikke? Ja. Den store granitskulptur, der står oppe i haven. Ja. Jeg har været op og hilse på ham, efter jeg er kommet hertil. Ja. Jeg havde det godt. Og det var det rigtige for dig at være sygeplejerske? Det var det. Det, jeg har aldrig stillet spørgsmålstegn ved det. Jeg blev uddannet i Næstved i 70. Så rykkede Jørgen og jeg en 3 år til Nyborg. Hvor mødte du din mand? Jeg mødte ham på Næstved sygehus. Ja. Han havde været
Han var ved civilforsvaret, fordi han vidste godt, at han ville være falkmand. Så han var ved civilforsvaret, og så skal de ud og slukke en gårdbrand et sted lidt uden for Næstved. Og så kommer de bag på kasernen, og der er sådan en historie om, at en af deres chefer havde sagt, at han ville da lige sige, at der havde været noget NPK-gødning, og dermed risiko for nitrøse gasser. Men der var sikkert ikke nogen af dem, der fejlede noget. Og det skulle han jo ikke have sagt til 7 gutter. Så de synes jo alle sammen, at de blev dårlige med kvalme og ikke rigtig kunne få luft og sådan noget. Hvad endte det med, at de blev indlagt til observation i 24 timer? Og ellers så kan man få lungeødem og sådan noget. Ikke? Og så var jeg der også. Ikke? Så I fandt sammen og flyttede videre? Til... Ja, vi rykkede 3 år til Nyborg. Vi havde regnet med 5 år. Men efter 3 år, så ville specielt Jørgen gerne tilbage, fordi han synes, at... Ja, han synes nok ikke, der skete nok. Han ville videre og uddanne sig noget mere, ikke? Men jeg tog anæstesiuddannelsen, mens jeg var på Nyborg sygehus. Og så kørte jeg frem og tilbage til Odense hver uge. Og det er sådan en 2-årig ekstra uddannelse, man lægger på, ikke? Og hvad var det, der gjorde, at du specielt ville stå for anæstesien? Altså bedøvelse, når folk kom ind og skulle opereres, ikke? Jamen, det var noget, der allerede var skabt i min elevtid. Mm. Fordi da jeg havde været 3 måneder på en intensiv, så var jeg godt klar over, det var den vej, jeg ville. Ja. Og den der, når man kommer på arbejde om morgenen, hvad skal der ske i dag? Hvad kommer der af opgaver og udfordringer i dag? Mm. De der sommerfugle, der kriller lidt i maven og holder en i gang. Og det er bare et speciale, der er så spændende. Det kan være hårdt, og der er heller ikke alle, der holder til det. Mm. Jeg plejer gerne at sige, at det er ligesom med stiklever. Enten kan man lide det, eller også så kan man ikke. Mm. Men for mig var det det eneste rigtige. Og det har jeg været ved hele livet. Ikke? Så det er lidt det samme som din mand? Altså ja. Der, hvor ekstremerne ja. Og brandpunkterne og ja. Det hele er... Ja, det er det. Og så har vi været gode til at bruge hinanden. Ikke? Ja. Altså, man har også brug for at lukke dampen ud en gang imellem. Ikke? Mm. Så, og der har vi kunnet bruge hinanden og have en vis forståelse for, hvad den anden har været igennem. Ikke? Ja. Så det har været fint. Men det har jeg været glad for i rigtig mange år. Så I har begge to været tæt på folk, som meget. Havde det hårdt? Meget. Og både spændende og sjove, men også store udfordringer ikke, mm. i det. Og det at bedøve folk... det er en ting, men får du til at gå op i en højere enhed sammen med kirurgen, altså, det er nærmest en sport. Mm. Det er, ikke for meget, ikke for lidt. Ikke for meget, ikke for lidt, og vi er færdige på samme tid, og ja. det har været spændende. Ja. Ja. Så et langt liv med sygepleje, børn? Så, nej, vi fik ikke børn. Det er ingen hemmelighed, jeg fik fjernet min livmor meget tidligt. Og så snakkede vi lidt om det at adoptere, og var enige om, at hvis vi skulle adoptere, så skulle det være et dansk barn. Jørgen oplevede meget med problemer og diskriminering i Greveområdet, hvor han var. Og så blev vi enige om, at det skulle være et dansk barn. Nå, ikke for ham selv personligt, men for indbyggerne, der boede ja. Der. Ikke? Men på det tidspunkt, der var der 6-7 års ventetid, hvis det skulle være et dansk barn. Okay. Og ved du hvad, så er man ikke gearet, når de år er gået. Så har man kørt sin tilværelse ind. Ja. Og har ligesom sagt, jamen vi har et godt liv uden. Ja. Det har vi sandelig også haft, ikke? Ja. Vi har så haft et sponsorbarn fra Thailand, Hongfa, i 16 år vel, eller sådan noget lignende, ikke? Og så havde vi jo håbet, at vi kunne få lov til at følge hende og hjælpe hende med uddannelse, men da hun... blev 18, så fik vi fra børnefonden at vide, at nå, men nu var hun ude af deres regi, nu om vi ville have et andet. Og det var jo Hongfa, vi ville have fulgt, ikke? Og så er jeg sådan fortrudt, at vi nåede aldrig at komme derud. Mm. Og sådan personligt at hilse på hende, det nåede vi aldrig. Mm. Det er der så ikke noget, der er. Så der er jeg ikke børn eller børnebørn eller Facebook til børnebørnene og sådan noget. Nej, det har vi ikke. Men så er der tid til en hel masse andet. Ja, det må altså, man sige. Har I rejst meget? Ja, eller har I gjort? Ja, vi har rejst meget. Mm-hmm. For det første har vi været gode til at lære vores land at kende. Og det er et smukt land, vi har. Vi har været... Jeg vil ikke sige, at vi har været på alle øer, men vi har været på langt de fleste. Vi mangler Anholt.
Der har vi ikke været. Men ellers har vi været vores land rundt på ferier og på forlængede weekender. Og, men vi har rejst meget også i udlandet. Ja, Kina par gange og Egypten. Rundt i Europa. Norge, Sverige, Skotland, Island, Grønland. Og så alle de gængse steder. Grækenland og Spanien og sådan nogle steder. Vi mangler Frankrig. Vi har aldrig været i Paris. Efterhånden som vi er blevet ældre, så er storbysferierne også blevet mere interessante. Da vi var unge, der var det jo daseferie og badeferie, og det kan det stadigvæk godt være, men der skal også noget kød på. Ja. Og kød, det er noget kultur af en art? Ja, det er det. Ja. Det er nogle oplevelser og noget kultur. Nu, vi kan være lidt forskellige kulturønsker. Jeg kommer hjem en dag til Jørgen og siger, nej, han siger til mig, jeg kunne godt tænke mig at komme på Hjallerup Marked. Nå, sagde jeg, så tager vi på Hjallerup Marked. Og da vi kom hjem fra Hjallerup Marked, så sagde jeg, nu skal vi til Verona. Skal vi til Verona? Ja, sagde jeg, vi skal ned til Opera. Så jeg synes, vi spænder vidt. Ja. Så forskellige kulturelle oplevelser, men du nævnte jo også, at du i den helt tidlige ungdom havde overvejet noget med kunsthåndværkerskolen. Så der er noget med kunst, der interesserer dig? Ja. Altså, når man er barn, så synes forældre jo ofte, hvor tegner hun godt. Og det er der da også mange børn, der gør. Der er ved Gud også mange, der laver noget værre skrammel, men forældrene synes jo, det er godt. Jeg fik ligesom, det er du da god til, Lone. Og jeg tegnede meget, og når vi var for eksempel var på skoleudflugter og på Bornholm og sådan noget, altså de der rapporter, vi skulle lave, de bestod mere af tegninger end af ord, egentlig. Så det har ligget et eller andet i baghovedet. Og så på et tidspunkt, da jeg... Ej, det kan jeg ikke huske. Jeg har været en 30 år eller sådan noget. Og så siger Jørgen så, du skal i gang med at male. Ja, sagde han, det ved jeg ikke. Det er sådan noget, man siger, når man er barn. Det tror jeg ikke, jeg kan. Men han gik ud og købte lærreder og farver og stafeli og malebøger og kom hjem for en formue med det til mig. Og så gik jeg i gang. Så har jeg fået noget undervisning af Gerda Svane på Vallekilde Højskole. Og så er jeg gået på nogle aftenskoler, men jeg synes ikke, jeg kom hjem med noget. Altså det, der var noget med opbygning af billede og farver og sådan noget. Jeg kørte hjem, så tænkte jeg, hvad har du lært i dag? Jeg synes ikke, jeg har lært noget, jeg ikke vidste. Men så malede jeg vel i en 15 år. Ret meget. Akryl. Men så fik jeg en stor opgave. Jeg skulle male til Greve Beredskabs nye kontorbygninger. Deres kontorfaciliteter. Altså noget om, hvad deres arbejdsopgaver er. Og det var 9 billeder. Og et stort fællesbillede. Og det tog mig 9 måneder, tror jeg, eller sådan noget lignende. Og det kværnede i hovedet på mig, hvordan man skulle... Altså, det er sådan set nemt nok at lave et billede, der viser, at de slukker en ildbrand. Men hvordan får man på et billede budgetforhandlinger med kommunen og samarbejde med kommunen? Hvordan får man det ind i hovedet? Det brugte jeg usandsynlig mange ressourcer og tid på. Og så gik jeg død, da jeg var færdig med den opgave. Og så skete der ikke noget i nogle år. Jeg kunne ikke rigtig komme i gang, og motivationen har ikke rigtig været der. Så begynder hele chancen med, at vi sætter hus til salg, og vil flytte, og kommer herned. Og jeg har ikke tiden. Jeg ville nok gerne, og jeg har også nogle idéer i hovedet, men jeg har ikke tiden. Så lad os springe til det, at I efter et langt arbejdsliv vælger at sige nu, I vil blive gamle på Møn. Ja. Sætter hus til salg, og I skulle have noget i Stege Lendemark. Ja. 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 Ikke nødvendigvis Lendemark, men i Stege. Og med afstand til, så vi nemt kunne handle. Det skulle ikke være ude på øen, vel? Og vi sælger huset, og så siger vi, ja, vi skal til Møn, men hvor skal vi bo? Vi havde jo ikke fundet noget. Så var vi så heldige at finde et lille rækkehus over på Nikkelsbækvej på 70 kvadratmeter.
Og der boede vi i 7 måneder, og alle vores happenkut var opmagasineret hos flyttemanden i Ørslev. Og det gik også fint. Man vidste jo, det var kun for en tid. Og der var ganske dejligt derovre, og søde naboer. Så vi havde det udmærket, men begyndte jo så at lede efter huser, og det skulle helt sikkert være i et plan, og ikke for stort. For vi kom med et stort hus med trapper. Og det er også gået fint indtil nu, men hvem ved, hvor længe det gør. Og så en dag, så kommer vi gående forbi her. Kommer nede fra nordet og op her, og kommer gående, og så står den tidligere ejer herude. Og han havde lige været op og sætte et skilt op på hjørnet, at huset var til salg. Jamen det korte og det lange er, i løbet af en uge, så havde vi lavet en aftale og købt det her. Ikke? Og så gik vi i gang med håndværkere. Og det er et kanon godt hus, sådan håndværksmæssigt. Men selvfølgelig er der mange ting, vi gerne ville have lavet om, når man kommer som nye. Ikke? Så der kom håndværkere på, og der kom havemand og bulldozer og anlægsgartner. Og jeg havde lavet nogle tegninger over haven, og stenene har John hentet ude hos Morten på Farø, på hans gård. Morten og broen, de store kampesten. Ikke? Så dem har vognmand John også holdt op på fortovet og op med grappen og sat ned. Men der har været folk på i lang tid. Og jeg er sådan ved at være færdig. Og er det sådan en have, der er anlagt sådan, at du ikke skal gå med enden i vejret hele tiden? Jeg skal ikke gå her og luge ukrudt resten af mine dage. Og min gemal sagde, at jeg skal ikke, når vi har været på ferie og kom hjem, at så står græsset, at vi skal hjem og slå græs. Så der var jo græs overalt, har det blev raspet af. Ikke? Og så er der lagt ukrudtstuer, skaver og fliser. Og fliserne, de er også lagt, fordi anlægsgartneren sagde, Lone, nå, men sådan og sådan, så sagde jeg, nej, de skal være en sten bredere. Hvorfor dog det, siger han? Jamen, jeg skal kunne komme rundt med rollatoren. Der kommer måske en dag, hvor man skal bruge rollatoren. Så kan det ikke hjælpe noget her for smalt. Nej. Så det er planlagt. Det er her, I skal blive gamle. Vi bliver her forhåbentlig til, hvor herre synes, at nu kan det være nok. Ja. Men I har jo ikke sat jer. Du har i hvert fald ikke sat dig sådan til rette og bare trillet tommelfinger. Nej, det har jeg ikke. Vi kom herned på et tidspunkt, hvor der var vi at skulle være menighedsrådsvalg. Og så min kære fætter Michael, som stillede op til menighed, eller ville stille op til menighedsrådsvalget, han vidste jo, at jeg havde siddet i 10 år i menighedsrådet i Strøby. Og det kunne måske nok være en fordel, at man havde lidt kendskab til det. Og opfordrede mig til det, og jeg tænkte, nå, jamen jeg kan da godt stille op, men der er jo ingen, der kender mig, så jeg bliver jo ikke valgt. Men det gjorde jeg så. Og kendte mig selv godt nok, så vidste jeg jo godt, at det skulle være noget med de aktiviteter, man foretager sig. Altså koncerter og foredrag og sådan noget, fordi det var det, jeg havde arbejdet med, hvor jeg kom fra. Så derfor blev jeg så valgt og blev så nu som formand for aktivitetsudvalget. Og vi er så 6 i den gruppe. Ikke? Og hvad er din idé så, der skal ske her? Jamen min kongstanke har jo altid været, at man skal gøre kirken synlig og få lokalbefolkningen til at opfatte kirken som en naturlig del af det samfund, de lever i. Og det er jo så med at prøve at lave nogle aktiviteter, hvor man rammer så bredt som muligt. Og når jeg taler aktiviteter, så er det de aktiviteter, jeg er med til at planlægge, altså foredrag og koncerter. Der kan nemt blive en tendens til, at de foredrag, at det er for den ældre generation, og det har det langt hen ad vejen også været, også koncerterne. Men vi har jo ikke været i det menighedsråd andet end, hvad har vi været nu, 1,5 år eller sådan noget lignende. Og man kan ikke nå vejen rundt på så kort tid. Og så der kommer nogle andre tiltag til efteråret. Der kommer gospelkoncert for eksempel. Ikke? Der vil også komme nogle jazzkoncerter. Der vil også blive skelet til nogle andre foredrag. Og så er der jo masser af andre aktiviteter, som kirken laver. Med nogle anderledes gudstjenester måske og vi tænker lidt på, at man skal begynde at lave noget spaghetti-gudstjeneste og få de unge lidt ind, mere ind over kirken. Ikke? Vi skal have gang i nogle minikonfirmander. Det er så nogle punkter, hvor jeg har ikke mine spidskompetencer der. Det bliver andre, der tager sig af det. Ikke? Men ikke alene menighedsrådet, så har du også involveret dig i komiteen her for 750-års jubilæet.
Ja, det har jeg, fordi, og det er måske relevant nok, men i menighedsrådet synes man, at formanden for aktivitetsudvalget var ligesom oplagt til at repræsentere kirken i jubilæumskomiteen. Og det kan jeg også godt se. Og Knud ringede så til mig og syntes, at om ikke jeg kunne tænke mig det, Knud Larsen, som er formand for aktivitetsudvalget. Og sådan ligesom lagde jeg op til, at men det bliver ikke så omfattende, for han vidste jo godt, at jeg havde travlt. Okay, Knud. Det blev lidt mere omfattende, ikke? Men det er jo sjovt nok, men der er meget. Der er mange møder. Der er meget planlægning. Både fra kirkens side og fra jubilæumskomiteens side, ikke? Og i hele forløbet med menighedsrådet har vi været igennem ansættelse af præst, ansættelse af kordegn. Vi har lige holdt festgudstjeneste, ikke? Vi har lige afholdt et åbent gudstjeneste, provstens gudstjeneste ude på volden. Og der sker jo mange ting i det her år, som drosles ned og ikke eksisterer til næste år. Og det gør ikke noget. Så er der noget med at nyde otium. Der bliver, det håber jeg, lidt roligere til næste år. Det må der nødvendigvis være. Og vi er også ved at være nået til vejs ende her med stafetten. Det har været interessant at høre. Og du sprudler jo af aktiviteter og energi. Og jeg ved, at stafetten skal videre lidt i kirkeregi. Så lidt i kirkeregi. Har du valgt at give stafetten videre til? Jamen, jeg har valgt at give den her stafet til vores kordegn, Sheila Stensgaard. Hun er et unikum arbejdsmæssigt for kirken. Vi kan være rigtig glade for, at vi har fået hende som kordegn. Og hun er utrolig hjælpsom, når man har nogle praktiske problemer med IT og printer og sådan noget. Men jeg ved også, at der er nok at se til på hjemmefronten. Men udover det har hun altså også overskud til at hjælpe børn på lejerskole og gøre dem trygge. Og ja, hun rummer mange kvaliteter, så jeg synes, det var oplagt, at Sheila skulle tage over, og hun har heldigvis sagt ja. Og overskud, det er også det, du sprudler af, så det er herligt med sådan nogle aktive pensionister, der kommer til øen. Tak skal du have, fordi du vil dele din historie med os. Velbekomme, og tak fordi I kom.